Firat, hej. Du spurgte Pia Gellerup til sådan den internationale overvågning af menneskerettighederne. Hvem er det egentlig, der varetager, hvad kan man sige, de forskellige, eller det internationale samfunds interesser i, at menneskerettighederne bliver overholdt? Har du nogen, vil du prøve at uddybe, hvad det spørgsmål egentlig er på? Altså, Pia Gellerup nævnte en række forskellige menneskerettigheder, nogle universelle rettigheder, såsom ytringsfrihed, forsamlingsfrihed, og der ikke skulle være tortur, og alle de her forskellige slags rettigheder. Og der kom jeg til at tænke på, at i en række lande, der bliver de her rettigheder brudt, og hvad gør man med problemet? Hvem står som beskytter af rettighederne? Og der synes jeg ikke rigtigt, at der har været nogle synlige beskytter af rettighederne. Jeg har kun nærmest set Amnesty og andre menneskerettighedsorganisationer, sådan få menneskerettighedsorganisationer, stå på banen, og udover dem har jeg ikke set nogen. Fik du noget af Pia Gellerups svar? Ja, altså hun sagde jo, at FN også påtager sig den her opgave at overvåge og sørge for, at de her rettigheder ikke bliver brudt. Og jeg synes bare personligt ikke, at jeg har ikke set den på banen. Jeg har ikke set det i medierne eller nogen steder. Men så i virkeligheden synes du måske mest det er private organisationer, der egentlig, hvad kan man sige, gør opmærksom på de her problemstillinger og ikke så meget? Jamen altså, det har jeg personligt oplevet. Jeg har kun hørt om private menneskerettighedsorganisationer stå bag om de her menneskerettigheder. Jeg har ikke hørt til noget andet. Menneskerettigheden i Danmark, føler du, at du er godt beskyttet her i vores lille land? Ja, bestemt. Det føler jeg. Jeg er ikke selv blevet krænket, og ja. Du har aldrig oplevet det? Jeg har aldrig oplevet, at menneskerettighederne er blevet brudt her, for mit vedkommende. Sådan et arrangement som i dag, synes du det var spændende? Ja, bestemt. Det gav inspiration til det essay-konkurrence, som kører lige nu. Så har du tænkt dig at skrive et bidrag i konkurrencen? Jeg overvejer det. Nu har vi også et AT-forløb, så jeg skal prøve at se, om jeg kan finde tid til det. Super. Tak skal du have. Selv tak.